Hey, mit navn er Justin. Det er mine to dansere. Vi har nogle steps til dig, der gerne vil være lidt mere street. Du skal have nogle fede sneaks, en sej hue og en sej attitude. Det er vigtigt, at man også kan noget, der ser sejt ud. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. Så find noget, du godt kan lide, og så øver du det, til du bliver en champ. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my boat. Og så skal du huske at spise dine grøntsager. Jeg elsker broccoli. Så skal vi bare have den sidste. Det var ret dejligt. Skål! Det var mine steps til at blive street. Håber I kunne lide det, og håber I kan lide min sang. Ses!